Ny Megane har automatisk varme- og airconditioning-system. Du kan vælge mellem tre programmer. Soft, blid, normal og fast, hurtig. Så du kan nemt reducere, optimere eller øge systemets ydeevne, alt efter komfortniveau. Justere venstre og eller højre side af kabinen separat. Funktionen klare ruder gør det muligt hurtigt at afise og afdukke forruden og bagruden, sideruderne og dørspejlene. For at du kan sikre den bedst mulige luftkvalitet i kabinen, måler et system konstant luftkvaliteten uden for køretøjet og automatisk aktiverer tilstanden luftrecirkulation. Luftfjernelsesfunktionen reducerer ubehagelig lugt i kabinen. Denne funktion er timerstyret og stopper automatisk efter nogle få minutter.